Jeg lugter min hund i røven. Ja, det er derfor. Jeg glæder mig. Fint. Hyg dig. Det var en fantastisk aften. Jeg kan ikke beskrive det med ord. Det er det bedste, jeg ved. Fedt, mand. Spag! Det er så vigtigt. Det er så vigtigt. Nej, men sagde de bare det. Spørg for satan. Er der nogen, jeg kan slække fiser på? Spørg for satan. Jeg har sagt, og jeg bliver ved med at sige det. Alting er tilfælde. Jeg er pisseirriteret, mand. Jeg gider ikke det pis. Jeg er virkelig... Jeg glæder mig. Det vil du nå om. Ja, men sådan er jeg. Cool shaker! Cool shaker! Woo! Det sætter sig inde. Bare de sygeste, vildeste tømmermand for real. Jeg gør altid. Det gør også i bil, det er jeg ligeglad med. Hold kæft, hvor er du lækker, mand. Ja, det kan jeg. Jeg har penge med. Så lang en. Kæmpe lang en. Den pik, den er ved at eksplodere. Jeg kan ikke klare mere, mand. Så er der ikke andet, du bare går til den.